Vi har været på besøg hos Tårnbyhuse, en boligorganisation i Tårnby, som har arbejdet målrettet med forberedelse til håndtering af kritiske situationer. Udviklingschef Thomas D. Andersen har været så venlig at dele en række af Tårnbyhuses initiativer med os. Han fortæller, at boligorganisationen har udarbejdet en grundig beredskabsplan for medarbejderne i tilfælde af strøm- og kommunikationssvigt. Planen skal sikre, at medarbejderne ved, hvordan de skal agere, hvis samfundskritiske funktioner bliver påvirket. Derudover har Tårnbyhuse etableret nødlager i deres afdelinger. Så kan de hurtigt handle, hvis situationen kræver det. De har blandt andet anskaffet nødgeneratorer, som kan holde en mindre del af kontorets drift i gang og sikre fortsat kommunikation med beboerne i et vist omfang. De har også købt varmeblæser, som kan opvarme fællesarealer, hvis behovet opstår. Udover indsatser rettet mod medarbejderne, har Tårnbyhuse udviklet anbefalinger til deres beboere med konkrete råd til, hvordan man selv kan forberede sig. Det er blandt andet formidlet via en folder og igennem 10 gode råd. For at sikre, at budskabet når ud til så mange som muligt, har Tårnbyhuse kommunikeret til beboerne gennem flere forskellige kanaler. De 10 gode råd er placeret synlige i alle opgange, så budskabet gentages og dermed er lettere at huske. Tårnbyhuse ønsker at favne bredt og gøre en ekstra indsats for at støtte sårbare beboere, der kan have særlige behov i en krisesituation. Vi siger tak til Thomas og Tårnbyhuse for at dele deres gode og inspirerende initiativer.